Ved du, hvad jeg ikke kan klare? Jeg kan ikke klare, at sådan nogle fucked up smat-mongoler som dig simpelthen kommer ind til mit radioshow og simpelthen begynder at bringe alle mulige pis og lort ud. Så ved du, hvad jeg vil gøre nu? Ved du, hvad jeg vil gøre? Hæ? Nej. Det ved du ikke. Nej. Nej. Men nu skal jeg fortælle dig, hvad jeg skal gøre. Jeg vil gøre sådan her. Jeg vil trykke på sluk-knappen, og så vil jeg sige ligesom Donkey. Hygge hej. Ikke? Sådan der. Det er simpelthen noget, jeg ikke kan klare for. Det er simpelthen mængden af idiotik på højeste niveau. I am right. Jeg har fået det bil. Har du købt bil? Ja. Og ved du hvad jeg siger til dig? Det er simpelthen en unik bil, det der. Det er det. Prøv at det er ski lige eller hvad? Der er ikke så mange, der har den i Danmark. Jeg er i gang med at lave et radioshow. Og prøv at den er udenlandsk, og den har simpelthen en kanonfarve, kan jeg sige. Og det er et afstykke og sådan noget der. Er du ikke med at se den? Eller hvad? Så unik må den altså ikke være, tænker jeg. Forårsrulle. Hej Michael. Hej. Nå, jamen det er bare fordi, jeg vil bare gerne vise, at jeg har fået en ny bil. Har du fået en ny bil? Ja, det har jeg. Vil du med ud at se den? Hej. Ja, hvor fedt. Og den vil jeg da meget gerne ud at se. Ja. Ja. Og jamen, så kommer jeg nu. Hvad fanden er nu det? Er den ikke fed? Hvad? Prøv at se. Tja, du sagde jo godt nok unik, men det her det er jo en helt anden skala. Ligner jo sådan en Christianiaborg. Ej, Michael, så nu må du altså ikke sige. Jamen, ved du hvad, Amarant? Det kan jeg lige så godt fortælle dig. Det her, det er en rigtig mattevogn. Jamen, så nu var det sådan en rigtig herrevogn, det her gang. Må jeg så stille dig et spørgsmål? Hvad står der på det solskjold der? Der står Pink Lady på. Godt så. You are über gay. Og nu skal du prøve at se noget lige om, Michael. Sådan. Prøv at se et fint bagagerum. Ej, det ser sgu da meget godt ud. Der er masser af plads og i to etager. Ja, jeg er opdelt i to etager, ja. Ja, det kan være plads til mange joints. Må jeg lige have lov at spørge, hvorfor ligger der en pistol og to læderhandsker derinde? Nå, om det er bare nogle rekvisitter, jeg har glemt at tage ud af bilen fra, da vi skulle filme en film. Ja, jeg troede kraftigt med, at bilen den bare blev en lille smule mandig. Jeg går ind for. Jeg gider ikke det lort mere. Hjælp mig.